Nu leger jeg lige, at jeg lægger en plan. Den her bil, jeg godt kunne tænke mig at tegne, den hedder jo en Cadillac fra 1965. Der var jeg 1 år gammel, men det er lige meget. Sådan ser den ud fra siden af, og nu tegner jeg den oppefra. Grunden til, at jeg gerne vil lave den, I kan godt se, der er sådan en spids ude i snuden af den. Og det er det, jeg synes, der er pænt. Det er en meget sådan freelance udgave af bilen, fordi at man kan ikke rigtig lave det runde hjørne med det pap der. Det kommer her, og det er noget, jeg har fået nogle rigtig søde mennesker. Pindene, dem har jeg bare fundet en container. Det behøver ikke være så specielt, for de skal ikke være udenpå. De skal bare være indeni. Så skal jeg lige pappet op i de 2 stykker, jeg skal bruge til siderne. Fordi det nemmeste er, hvis de er lige store. Og jeg skal også lige det der af i enderne, som jeg ikke skal bruge. Fordi det er nemmest, hvis det bare er firkantet. Og det bliver med målt af, og så bliver der skåret noget mere af, og så bliver der skåret noget mere af, og så er den ved at være der. Her der bukker jeg ned i bunden, fordi så giver det sådan en stiv ende på det. Og det hjælper faktisk også til at holde sammen på hele bilen, at det er bukket. Det er jo altid lidt bedre, når det er bukket, end når det ikke er bukket. Her der skriver jeg, hvad for en retning der er, hvad for en retning. Det var bunden, jeg skrev, og det der, det var bagenden. Og nu skriver jeg forenden på engelsk, altså, det er jo lige meget. Det her, det er faktisk der, hvor taget, eller mellemstykket mellem vinduerne og bunden af bilen, det skal gå. Og det kommer jo til at være lige, selvom det er det ikke i virkeligheden, altså på en rigtig bil, men jeg er lige glad. Her er taget. Og det der, det bliver enden af bilen. Det er bare det, for at vide præcis, hvor det hele går til. Her kommer forruden, og den er ligesom lidt fladere vinkel end bagruden. De der linjer, det er simpelthen efter det, jeg skal skære af, som jeg ikke skal bruge til noget. Det der, det bliver jo bagagerummet, og her kommer taget, og det skriver også på engelsk. Så har man også lært noget engelsk i dag. Og det der skal skæres væk. Det der, det er bagagerum, det sagde jeg også lige før. Og det der, det er kølerhjelmen. Det der skal også skæres væk. Og her kommer hobbykniven igen. Det er en rigtig god en, den der, den kan jeg godt lide. Det der bliver skåret væk, og det der bliver skåret væk i første omgang. Og så tegner de vinduerne, og det får jeg se lige om lidt, hvorfor jeg gør det. Og det er altså også bare dækt. Det er sådan, jeg synes, det skal se ud. Fordi at sådan er det bare. Og det gør jeg bare fordi, at lige om lidt, så viser jeg, hvordan man laver kopien. Og her det der, det er bagenden af døren, og det der, det er forenden af døren. Altså, jeg har ikke tænkt mig at skære hul til dørene. Men her har vi tegningen. Så kan man faktisk se, det ligner en bil. Det der tag, det skal bukkes ind, fordi det er ligesom en del af at få det til at hænge sammen. De her trekanter, dem kunne jeg egentlig lige så godt have skåret af før, men nu blev det først nu. Der er noget overskudspap. Den sidste snut, den lader jeg sidde, fordi den er meget god at have til senere, når man skal tegne og måle. Så blev bagagerummet og kølerhjemmen også bukket ind, for det var det, der var meningen. Man kan næsten begynde at se, at det ligner en bil, ikke? Nu kommer der nemlig et trick. Det bliver godt. Fordi her skal jeg jo kopiere noget, og der bruger jeg dem der til at holde de 2 stykker pap. Fordi finten er, altså behøver jeg ikke at måle det hele på den anden del af bilen, eller den anden side. Der tegner jeg bare efter den model, jeg har lavet. Og jeg synes selv, det er utrolig smart. Det er noget, jeg har arbejdet med frem til at regne ud. At sådan kan man da bare gøre, fordi så går det meget hurtigere. Altså, det går ikke lige så hurtigt som på filmen, fordi jeg har jo altså skruet ret meget op for farten, fordi ellers så bliver det en helaftensfilm, det her, og det er slet ikke meningen. Lige først, så skal jeg det der ud, ligesom I kan godt se, det ligner det der, jeg skal ud før. Ikke? Så kan man bare lægge den dobbelt igen, og nu bliver det rigtig smart, fordi at der har vi morfars
klatbord fra dengang han var skibsnedker, da han var i lære en gang for mange år siden. Med det, der laver jeg nogle huller tværs igennem alt pappet. Og det hjælper en til, at når man skal lave vinduer, eller se, hvor de skal være, til sidst, så har man de der huller lige der til at måle efter. Det er smadret smart. Så er det tid til at lave hjulhuller. Eller sådan nogle, de der huller, som man kan se hjulene igennem. Og foran har vi tegnet, og bagved tegner vi nu. Bagi, der skal jo ikke være sådan et hul, der fylder hele hjulet, for man skal ikke kunne se hele hjulet. Man skal kun kunne se op til det der, jeg er ved at tegne nu. Fordi sådan er det på den rigtige bil. Altså den der, jeg godt kunne tænke mig, det ligner lidt. Foran, der skal hullet være meget større, og det skal det jo, fordi at forhjulet, det skal jo dreje, når man skal dreje til siden. Sådan cirka ser det ud. Vi digter bare derud af. Og der skal den være lige, fordi det der pap forneden, det skal bare bukkes. Og den bliver lige skåret ud. Det er lidt sjovt at skære skævt, men det går da meget godt alligevel. Tyndere pap, nemmere at skære. Sådan er det. Og den der skal vi også lige ud. Sådan, mand. Og så er den også klar. Så kan vi bare kopiere, ligesom vi gjorde før. Det er så smart, altså. Og så bliver det jo også fuldstændig den samme kunstneriske frihed, der er over begge sider af bilen. Så får vi skåret den ud, og så er det faktisk meget tæt på, at vi skal til næste side af sagen. Den kommer lige om lidt. Sikke pænt det blev. Nu kunne jeg godt tænke mig at sætte de to stumper sammen her til sidst. Og jeg skal jo også lige lave et hul til maven. Og det laver med sådan en passer her. Det er sådan en passer. Den laver man runde ting med, så de bliver rigtig pæne lige rundt. Prøv at se. Og hullet det er 40 cm. Det er fordi, at jeg er 40 cm på den ene led, og 40 cm på den anden led. Sådan cirka. Men jeg giver den nok lidt ekstra, fordi at det gør ikke noget, at den er til at vokse i. Her laver jeg nogle pinde, som jeg spænder sammen for at kunne holde de to dele sammen. Imens jeg afprøver, hvorledes størrelsen passer til min krop. Det kommer lige om lidt. Prøv lige at se. Nu bliver det sådan en foldet sammen bil. Perfekt. Så står vi inde i stuen, og det ser jo fuldstændig vanvittigt perfekt ud. Den kan vippe, og den kan vippe, og sådan der, og til den ene side, til den anden side.